Velkommen til denne uges første udsendelse fra TVM Lolland Falster. Og vi starter op med TVM-nyt, hvor vi skal med på Kreativ Værksted. Det var i vinterferien i Søndergade i Nakskov, hvor man kunne pynte cupcakes og lave fastelavnsris. Derefter skal vi se, hvor langt man er nået med renoveringen af Nykøbing Torv. Man er nu i gang med anden og tredje etape. I lørdags afholdt foreningen Aktiv Fritid et stort bowlstævne i Torbyhallen. TVM var med, for vi skal nemlig lave en film om aktiv fritid. Vi besøgte også aktiv fritid i Nykøbing Billardklub, hvor man spiller hver uge. Ja, vi er 20-25 stykker. Så er det på søndag, det er fastelavn. Og vi tager en lille gennemgang af nogle af de arrangementer, som foregår rundt omkring på Lolland og Falster. Og sidst i vores nyhedsudsendelse skal vi forbi Hestnæs i forbindelse med det kraftige blæsevejr. Det ser dog ud til, at Lolland Falster ikke har fået de større skader. Desværre så var der sket det, at den sæbe, som man havde smurt slislerne med, hvor skibet skulle glide ud i vandet, den var blevet for kold. Efter nyhederne viser vi første del af et foredrag, som vi optog tidligere på året på biblioteket i Nykøbing. Det var Kulturmindeforeningen, der havde inviteret stadsarkivar Heidi Pfeffer og tre tidligere medarbejdere fra Nakskov Skibsværft. Vi skal høre lidt om Nakskov Skibsværfts historie i forbindelse med, at der er blevet scannet en masse billeder ind og udgivet en bog. Og vi slutter denne uges første udsendelse af med at vise et par kampe fra det store brydestævne i Nykøbinghallen i februar. Det var Thor Masters, og vi skal se nogle af finalekampene. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM-nyt med lokale nyheder fra Lolland og Falster. I den forgangne uge har det været vinterferie, og skolerne har holdt lukket. Der har været flere forskellige aktiviteter rundt om i landsdelen. Her er vi i Nakskov, hvor det strømmede ind i det tomme butikslokale i Søndergade 14. Det var samme lokale, der også blev brugt til julemandens værksted sidste år. Men nu var det omdannet til et fastelavnsværksted, hvor børn gratis kunne komme ind og pynte cupcakes og lave fastelavnsris. Rigtig mange mødte op for at få lov at pynte cupcakes, og mange børn havde taget bedsteforældrene med. Også fastelavnsris var det muligt at pynte, og det var Nakskov Handel og Erhverv, som stod for arrangementet, ligesom de også gjorde ved juletid, hvor der var julemandens værksted. Når de mange cupcakes var færdigpyntet, skulle børnene selvfølgelig prøvesmage. Fra Nakskov springer vi til Nykøbing, hvor man er i fuld gang med at gøre torvet færdigt. Det er etape 2 og etape 3, man nu har taget hul på. Etape 3, som vi her ser billeder fra, er langs Østergårdgade og ned ad Vestensborg Allé, hvor man også skal have lagt de samme chaussésten, som ligger på resten af torvet. Man er blevet lidt forsinket på grund af det meget regnvejr, men satser på at være færdig med hele renoveringen af torvet inden sommerferien. Vestensborg Allé, det sidste stykke, har man tidligere måtte køre på. Det bliver nu også belagt med de samme belægningssten, og det er jo der, der er onsdag og lørdag af grøntmarked. Første etape af renovering af torvet blev færdig før jul sidste år med stor indvielsesfest i forbindelse med Halloween. Bjørnebrønden og området omkring den er etape 2, og den er man næsten færdig med nu. Der bliver et kreativt område med masser af vanddyser, som børnene kan lege i. På det bagerste område af torvet har man plantet træer, og nu er der også blevet opstillet granitblokke. Og senere på foråret vil der også komme træ og ryglæn på, så man kan sidde på stenene. Kanten, der er lavet midt på torvet, er blevet udskilt af mange borgere, som frygter, at man vil kunne falde, ikke mindst om aftenen. Og indtil videre har kommunen spærret af og lavet en midlertidig trappe. Men hvad man finder ud af som slutresultat, ved man ikke endnu. Men ovenpå prøvelserne, ikke mindst for de handlende rundt om torvet, skulle det gerne blive rigtig godt, når det først er klar til at blive taget i brug, sidst på foråret eller i starten af sommeren.
I lørdags blev der holdt et stort arrangement i Torebyhallen. Det var et såkaldt bowls-stævne, og det er en blanding af bowling og petang. Det er Aktiv Fritid i Nykøbing Falster, som stod som arrangør af det. Normalt så spiller man i Ejegårdhallen, og der kommer mere end 65 mennesker hver uge. Men en gang om året holder man det store stævne, og i år foregik det altså i Torebyhallen. TVM var med at filme, og vi er med af to årsager, ikke mindst for at bringe nyheder her på stationen, men også fordi vi skal lave film om aktiv fritid. Det her det er billeder fra billardklubben, hvor der også hver uge bliver spillet billard. Vi prøver at se chancerne her. Det er medlemmerne i Aktiv Fritid, som går til den, og vi talte med en af deltagerne. Se om vi har dem helle med os her. Der er det gode spil. Det er noget, jeg har spillet her i mange år her, mens vi har boet her. Jeg er glad for at komme her, så jeg har også meldt mig ind i billardklubben. Vi har jo fantastisk kammeratskab her. Har sjov af hinanden, ikke? Ja, der var nogle point til os, hva'? Nøj, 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 der fik du. Ja, flyttede herom i 6 på Hospitalsvejen, og der har jeg sådan set meldt mig til Aktiv Fritid, mens jeg vil bo i Kystparken. Og kørte over her, så det var i mange år. Hver vinter. Ja. Ja. Det er dejligt. Igen. I Aktiv Fritid kan alle melde sig ind. Det er lidt misforstået, at man skal være pensionist for at deltage. Men man kan se, at langt de fleste er gået af arbejdsmarkedet. Vi talte med Ole Pedersen, som er med til at arrangere billard i Aktiv Fritid. Ja, jeg har stået for billard her i Aktiv Fritid i 10 år. Og det hænger sammen på den måde, at jeg starter her om morgenen og lægger nogle numre op på bordet deroppe, samtidig med, at de betaler for at spille, og de trækker dem med nummer og går ned til det bord, hvor nummeret står. Det koster 20 kroner at spille de 2 timer. Men i Aktiv Fritid, der kan de deltage i forskellige typer, forskellige arrangementer. Og der koster medlemskab, det koster 200, men det gælder for et år. Og så betaler man så på nogle af pladserne en ekstra gebyr, så vi giver 20 kroner her i billiarden. Vi er 20-25 stykker. Så det varierer lidt. Mm. Der er nogen, der skal det ene, og nogen skal det andet. Ikke? Nu er det efterårsferie, der er de her børnebørn, og så smutter der nogen. Ja. De fleste aktiviteter i Aktiv Fritid varer fra september til slutningen af marts, og det gør billiarden også. Nå, det laver jeg forkert. Det. Jeg kan se, hvor mange point du har fået. Du er langt fremme. Det er mig, der har... Og det er 18. Undskyld. Ja, nu, du må ikke synes, du bliver helt deprimeret. I den kommende tid følger TVM Multimedieklubben de forskellige aktiviteter, som er i Aktiv Fritid. Og det skulle gerne ende op med at blive en film, der skulle være færdig til efteråret. Næste weekend er det fastelavn. Det er om søndagen, og nogen markerer det også om mandagen, altså fastelavns mandag. Og vi har været en tur rundt for at undersøge, hvad der sker på Lolland Falster, og der er mange tøndeslagningsarrangementer på øerne. I Nakskov er der søndag den 23. i anden vanvittig tøndeslagning. Det er i Nakskov Idrætscenter i svømmehallen. Det er normal entré, og der er hele 3 bassiner, hvor man kan slå katten af tønden. Det starter kl. 13.30. I Nykøbing, som vi her ser billeder fra, er det i Klosterkirken, at der først er gudstjeneste kl. 11 den 22. i anden, altså om lørdagen. Derefter følger der tøndeslagning udendørs kl. 11.30. Hvordan er det kan være, at fastelavn falder på nogle forskellige datoer? Det er jo ikke samme dato hvert år. Nej, det er fordi, at fastelavn falder søndagen før fasten. Og fasten ligger 40 dage før påske, og påske flytter rundt i løbet af året, så eller ikke, det ligger altid foråret, men den flytter. I vores tur rundt med gennemgang af, hvor der bliver holdt fastelavnsfester, skal vi nu til Toreby, hvor der bliver arrangeret tøndeslagning søndag den 23. i anden kl. 15. Det foregår ved Toreby Bjergning, og det er de lokale erhvervsdrivende, købmanden, forsamlingshuset, Landsbyforeningen, Toreby Bjergning og Toreby Autoværksted, som er gået sammen om arrangementet. Vi springer videre til Horbelev Kirke, hvor der den 23. i anden kl. 11 er salmesving for børn, og derefter følger der tøndeslagning.
I Nørre Alslev er det på dagcenteret, at der er tøndeslagning fra kl. 14 til 15.30. Det er mandag den 24. februar, og det kræver tilmelding. Men lad os lige, inden vi fortsætter, høre, hvordan det nu hænger sammen med fastelavn. Traditionerne omkring fastelavn er jo mange og lange, og er jo nogle gamle traditioner, der er opstået især ude på landet, som bunder i al den overtro, man havde med sig i hverdagen. Og så var muligheden, den var jo at slå noget af den her overtro lidt i stykker i bondesamfundet op igennem 1800-årene. Og det gjorde man blandt andet her til fastelavn. Det er jo sådan, at på det her tidspunkt, der er man jo måske en lille smule mere troende, end vi måske ser i dagligdagen i dag. Og så har man altså fasten, hvor man altså ikke måtte spise, i hvert fald i dagtimerne. Og derfor så skulle det jo slås af med et brag, og der skulle være lidt festivitas, når man sluttede af, og man kunne spise rigtig masse godt. Og det passer jo også godt med, at vi er jo på vej ind i en periode, hvor maden bliver mere, hvor vejret bliver bedre, og derfor får man mere og mere mad også fra både køkkenhaverne og andre steder fra. Dyrene begynder at lægge æg igen, så det, lige pludselig er der mere mulighed for mad også, og derfor så er der lidt mere fest i gaden. Vi skal videre til Gedser, hvor det er idrætsforeningen Sydfalster Sport, som står for tøndeslagning. Det foregår på 12-caféen mandag den 24. januar kl. 15, og det er også for alle. På Marieløs Torv er der søndag den 23. februar tøndeslagning kl. 14-16, og der er også en gave til den bedste udklædte. Og så slutter vi af med Frilandsmuseet i Maribo, hvor der den 23. januar fra kl. 11-13 er gratis tøndeslagning. Det er også muligt at pynte sin egen fastelavnsbolle. I næste uge har vi et klip fra flere af de arrangementer, der er foregået på Lolland Falster. Vi slutter TVM-nyt af med lidt om vejret. Der har været nogle stormende dage den seneste uge, og også masser af regn er der faldet. Det her det er billeder fra Hestnæs, der det blæste godt og grundigt i går søndag. Men det ser ud til, at landstenen har været forskånet for de værste skader. Enkelte træer er væltet, og tagpotter er blæst ned. Men ellers er det nærmere regnvejret, som har forvoldt skader i form af oversvømmelser flere steder. Mange haver, ikke mindst på Marieløst, står under vand, og også motorvejen ved Majbo var på et tidspunkt oversvømmet. Efter nyhederne skal vi nu videre med vores næste indslag, og det handler om Nakskov Skiftværft. Vi skal med til et foredrag om værftet. Vi er blevet inviteret her, jeg og tre er blevet frivillige medarbejdere, for at fortælle om Nakskov Skibsværft. Anledningen til det er, at vi de sidste par år har scannet et kæmpestort negativ arkiv fra Nakskov Skibsværft. Det runder jeg faktisk af med at fortælle om. Men aftenen indleder vi med, at jeg fortæller sådan ganske kort Nakskov Skibsværfts historie. Og så kommer tre af mine frivillige medarbejdere, der alle sammen har arbejdet på værftet og fortæller hver deres historie. Det er sådan, at i Nakskov, der oplevede man også den industrialisering, som i begyndelsen af 1900-tallet bredte sig over hele Danmark. I byen, der havde man forskellige mindre industrivirksomheder. Der var skibsfart, ret omfattende skibsfart. Der var en sukkerfabrik, gode jernbaneforbindelser og et godt handelsliv. En person, der kom til at opleve denne her gryende industrialisering i Nakskov, det var Hans Niels Andersen, eller H.N. Andersen, som vi bedre kender ham som. Han var født i Nakskov i 1852 af meget fattige forældre. H.N. Andersen, han ville efter sin skolegang stikke til søs, men først så blev han overbevist om, at han skulle have taget en skibstømmeruddannelse på Riddersborg og Trokmans træskibsværft i Nakskov. Og da han var færdig med det, så sejlede han fra 1879 med forskellige skibe rundt i hele verden. Og så vendte han hjem igen. Han fik en fantastisk karriere. I 1884 der grundlagde han Østasiatisk Kompagni, eller ØK, som vi bare kalder det i dag. Det havde hovedsæde i København og gode forbindelser til Thailand.
Allerede omkring lige før 1. verdenskrig, der havde H.N. Andersen fået konsolideret sit firma og skabt sig et virkelig stort navn inden for dansk erhvervsliv. ØK fokuserede primært på skibsfart, og de havde naturligvis også brug for deres egne skibe. Så i 1916, midt under 1. verdenskrig, der var H.N. Andersen med til at anlægge Nakskov Skibsværft i sin fødeby. Han stiftede værftet som et interessentskab, og de øvrige initiativtagere til det her værft, det var Nakskovs borgmester, som hed Sofus Bresevand, og så var det en af byens store mænd, nemlig grosserer Alfred Christensen. Allerede i 1919, der ændrede man interessentskabet sådan, at det blev et aktieselskab, hvor ØK, Landmandsbanken, Dampskibsselskabet Orient og Nakskov Havn tegnede en aktiekapital for i alt 7 millioner kroner. Det svarer til 200 millioner kroner i dag. I løbet af 1920'erne og 1930'erne, der opkøbte ØK så de øvrige aktionærers aktieposter. Og fra 1939, der stod ØK som eneejer af Nakskov Skibsværft. Nakskov Skibsværft første nybygning, altså nybygning nummer 1, det var motortankeren Mexico, som I ser her til venstre. Skibet var selvfølgelig bestilt af ØK, det er klart. Stabelafløbningen fandt sted den 16. december 1919, og den var planlagt til at skulle være rigtig festlig. Det var det første skib, der skulle afsted her. Desværre så var der sket det, at den sæbe, som man havde smurt slislerne med, hvor skibet skulle glide ud i vandet, den var blevet for kold. Man forestiller sig, at det er frostvær. I kan se, der er sne hernede foran. Lige meget, hvor meget jumbokranerne de trak i det her skib, så lod det sig overhovedet ikke rokke på bedringen. Det stod simpelthen fast. Og man var nødt til at gøre det hele om, og et par dage senere, der kunne man så få skibet løbet af stablen og blive søsat. Her, som jeg sagde, så ligger Mexico klar til sin stabelafløbning. En af de måder, man kan se det på, har jeg lært, det er de store ankre, som I ser oppe i stævnen, der hænger klar. De er lige klar til at blive kastet, når skibet er kommet ud i vandet. Og det gjorde man selvfølgelig for at bremse farten, så det ikke røg over på den anden side af havnen, eller stødte på grund på Plutøen, som ligger på den anden side, for at man i det hele taget kunne styre, hvor det der skib det endte. Der var jo ikke motorer på det, på det her tidspunkt. De ansatte på værftet, de skulle selvfølgelig markere denne her skelsættende begivenhed, søsætningen af skib nummer 1. Og værftarbejderne, de gjorde det ved, at der blev serveret bøf for dem i marketenteriet. Og ja, jeg ved ikke, hvad det var for en bøf. Det var i hvert fald midt under, eller lige efter 1. verdenskrig, den der bøf. Jeg ved ikke, om den kan have været så god, fordi dagen efter, så begyndte snakken at gå på hele værftet, om at det bøfkød, det stammede vist fra en af værftets vagthunde. Ja. Der var nemlig en stor Sankt Bernhardshund, der var vagthund på værftet, og nogle dage før stabelafløbningen, der var den omkommet i en kalkkugle, som var på værftet, og så talte man om, at det var nok den, de havde serveret. Man var simpelthen nødt til at undersøge det hele, og kokken blev afhørt, og han blev retfærdiggjort, det var rigtig bøf, der var blevet serveret. Og det var ikke hundekød, man havde serveret for medarbejderne. De administrative medarbejdere, de skulle også fejre det her, og det gjorde de ved at få kransekage og vin. Og så holdt de fest om aftenen på Hotel Skandinavien for egen regning selvfølgelig. Og det var det dengang. Ja. I 1920, der begyndte man for alvor at bygge skibe på Nakskov Skibsværft. Der kom mange tyske skibsbyggere og håndværkere til Nakskov lige efter 1. verdenskrig. Tyskland var på det her tidspunkt meget krigshavet, og der var arbejdere få på Vestlolland på værftet. Derfor så byggede byen og værftet også attraktive boliger til alle de her arbejdere. For eksempel arbejderbyen Rosnes, som nogle af jer måske kender i dag, som ligger på havnens modsatte side. På vej ud mod Hestehovedet, så ser man den.
Det er det, I ser på det nederste billede. Der er husene lige nyanlagte. Det byggeri stod færdigt i løbet af 1918. Og sådan noget byggeri, det skabte selvfølgelig yderligere arbejdspladser i Nakskov. I flere perioder før 2. verdenskrig, der var der rigelig arbejde at få på værftet. Og efter 2. verdenskrig, og i begyndelsen af 50'erne, der gik det rigtig godt på værftet. Det gik stærkt. De skibe, der var blevet sænket under 2. verdenskrig, de skulle erstattes. Nogle af dem skulle repareres. Og opsvinget gjorde, at der var masser af penge blandt folk på Vestlolland. Nakskov Skibsværft har en meget markant og flot administrationsbygning, som vi ser billeder af her. Den dag i dag, der præger den her bygning havnens sydside. Og det er naturligvis det nederste billede, der viser, hvordan det ser ud i dag. Det allerførste lille hus, den første lille kontorbygning, man byggede, er den, I ser øverst. 1916, samme år som værftet åbnede, der havde man bygget den her lille administrationsbygning. Den lå der, hvor vestfløjen, hvor den nuværende bygning ligger, altså hen under kranen, det er vestfløjen. I 1922 allerede, der gik værftet så godt, at man kunne bygge den her meget brede midtersektion til. Og i 1940, der rev man så den gamle kontorbygning ned og byggede den vestfløj, man ser i dag, hen ved kranen. I 1955, der kunne man endelig færdiggøre administrationsbygningen, da østfløjen kom til. Så det er altså en administrationsbygning, der er bygget over temmelig mange år. Men det færdige resultat er blevet ganske flot og meget harmonisk. Det siges faktisk, at H.N. Andersen han fik sin inspiration til, hvordan hovedbygningen skulle se ud, eller administrationsbygningen, ved at se på Bernstorff Slot i Gentofte. Ja. I kan jo selv bedømme det. Jeg tror, at de har ret i, at han har vist kigget lidt til, hvordan er det så ud. Der er i hvert fald lige mange vinduer og døre, når man sådan kigger efter, når det kommer til stykket. Ja. Administrationsbygningen, det var værftets ansigt udad til. Her der modtog man alle de mange honoratiores, som altid mødte frem, når der var en stabelafløbning, eller når et af værftets 234 nybygninger skulle døbes. De kom også, når der var prøvesejlads med et skib i Langelandsfeltet, eller når skibet det forlod Nakskov for første og sidste gang for at sejle ud på de syv verdenshave. Det var også her på trappen, at man stillede op, når de kongelige kiggede forbi, og det gjorde de faktisk jævnligt. Til venstre, der er det Christian den 10., der er på vej op ad trappen og bliver mødt af direktøren på værftet. Og over til højre, der er det kronprinsesse Margrethe, der modtages i forbindelse med, at hun døbte skibet Nakskov i 1960. Ude på værftområdet, der arbejdede omkring 2.000 mænd, da der var flest. Og de byggede selvfølgelig skibene. De arbejdede både udendørs på pladsen og på bedingerne, og så arbejdede de indendørs i de store skibsbyggerhaller og i de forskellige værksteder, som var på værftet. Der var rigtig mange forskellige faggrupper repræsenteret på Nakskov Skibsværft. Der var nittere, svejsere, skibsbyggere, skibstømrere, smede, maskinarbejdere, malere, møbelsnedlere og mange, mange andre. Hver mand på værftet kendte sin egen plads og sit eget værd, og arbejdslivet på værftet og i værkstederne, det var et helt andet end det, der blev levet op på direktionsgangen. Omgangstonen på værftet kunne være ret hård. Der skulle ikke mange fejltagelser til, før at man fik et øgenavn, som fulgte en resten af livet. Der var mange gange, så kendte man slet ikke en persons rigtige navn. Måske fordi han kun var kendt under sit øgenavn, selvfølgelig. Og hvilke navne? Her kunne man for eksempel møde Edvard Flyvsked. Han var kendt for at slippe en vind i tide og utide. Man kunne også møde kanariefuglen. Han hed sådan, fordi han fløjtede godt. Der var Fedtbjerget,
som var en meget, meget slank mand. Og så var der den slanke, der var præcis det modsatte. Her arbejdede også løven og hans søn, der selvfølgelig hed Løveungen. Der var snudebillen med den store næse, skægaben, der ikke kunne få skæg, og den renlige, der ikke var begejstret for vand og sæbe. Så var der luftskipperen. Luftskipperen, han havde sit øgenavn, for dengang han faldt ud over siden på et skib, der lå på Beddingen. Der var 12 meter ned, men heldigvis så landede han 4 meter over jorden, hvor han blev filtreret ind i nogle svejsekabler og nogle luftslanger. Og så hang han efter sine der og dinglede ind, så de fik ham pillet ned. Og derefter så hed han naturligvis aldrig andet end luftskipperen. Hørt så er det et brofag til Kubberbroen, der ligger her på Beddingen. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der er klar over, at den er bygget på værftet, men det er den altså. Da værftet eksisterede, der kunne det høres over det meste af Nakskov. Der var en fanatisk larm fra bygningen af skibene. Der var konstante hammerslag mod metal. Og der var en tuden for fløjten, der markerede, når spisepausen begyndte og var over, eller når det var tid for at møde ind, eller når man fik fri igen. Enhver Nakskov vidt, der kan huske tiden, hvor værftet eksisterede, ved for øvrigt også, at man helst skulle undgå krydset ved Vinkelsgade og Nybro, når folk fik fri på værftet, fordi at trafikken gik stille i stå. Politiet kom og slukkede for lyssignalet, og så kom arbejderne ellers drønende på deres cykler. Og det tog cirka en halv times tid at få cirka 2.000 ansatte forbi nede i krydset i Nakskov om morgenen og om aftenen. Så det var bare noget, man indrettede sig efter. Det vidste man godt, og politiet de tændte for lyssignalet igen, når de var kørt. Ved Nakskov Skibsværfts 50-års jubilæum i 1966, der var der 2.200 ansatte på værftet. Og det var på det tidspunkt landets femte største værft. Generationerne de afløste hinanden. De unge mænd i Nakskov de vidste, hvor de skulle arbejde, når skolegangen var overstået. Værftet det kunne skaffe arbejde til alle, og Nakskovs gyldne tider de synes aldrig, at skulle ende. I 1975 der lød de første krisemeldinger fra Nakskov Skibsværft, og 12 års kamp for at bevare skibsværftet blev så indledt. Der var dog ingen, der på det tidspunkt havde regnet med, at den dengang største arbejdsplads på Lolland Falster skulle bukke under. Men for første gang nogensinde, så stod verdensskibsbygningen over for en række meget vanskelige år, og der var en international konkurrence på priser og kontraktvilkår, som man ikke kunne hamle op med. Den her værftskrise, den førte i 1976 til, at man indgik det, der blev kendt som Nakskov-aftalen. Det var en aftale, hvor værftarbejderne de indgik en 4-årig aftale om løntilbageholdenhed, for at de kunne konkurrere med de store udenlandske værfter. Men selvom man indgik den her aftale, så blev der alligevel i 1978 afskediget 800 af de 1900 værftarbejdere på det tidspunkt. Værftets krise skyldtes, ud over de internationale vilkår, også en række forkerte beslutninger med tabsgivende ordre, som man indgik på det her tidspunkt. For at hjælpe værftet i dets krise, så indgik DSB for eksempel i 1978 en kontrakt som statsligt beskæftigelsesarbejde på bygning af færgerne prins Joachim og kronprins Frederik. Færgerne de var dog langt vanskeligere at bygge, end man havde forventet, og værftet endte med at lide et tab på 30 millioner kroner. Omregnet til nutidskroner, så svarer det til 118 millioner kroner, de tabte på de to færger. I 1983 der var der kun færdiggørelsen af Farøbroerne og bygningen af de to nye færger, Peder Pors og Niels Klim, til Aarhus-Kalundborg-ruten tilbage i ordrebogen. Det blev de sidste store nybygninger på Nakskov Skibsværft, og de blev leveret i 1985 og 1986. Derefter så var ordrebogen tom, og værftets ledelse de havde i den mellemliggende periode forgæves
forsøgt at finde alternative produktioner i stedet for. For eksempel så kiggede man på offshore boreplatforme, men det blev aldrig til noget. Dødsstødet for Nakskov Skibsværft, det kom den 25. juni 1986, hvor ØK på et ekstraordinært bestyrelsesmøde besluttede at indstille alle værftets aktiviteter inden for traditionel skibsbygning. Og allerede dagen efter, der indledte man den første sydøstbølge, hvor ca. 700 ud af de tilbageværende 840 medarbejdere blev afskediget. I løbet af efteråret 1986, der blev der forsøgt forskellige muligheder for at videreføre værftet i en meget stærkt reduceret udgave. Men det undersøgte man der. Men i januar 1987, der var det, blev det besluttet, at skibsværftet skulle opgives helt som produktionsværft. Og der stod vi så, og Lolland-Falsters største arbejdsplads igennem det 20. århundrede var bukket under for verdenskrisen. I de 70 år, Nakskov Skibsværft eksisterede, der byggede man i alt 234 nybygninger. Og man udførte også et stort antal reparationer på andre skibe, og man ombyggede andre skibe. Der var stabelafløbninger 2-3-4 gange om året, så selvom mange hævder, og den historie har jeg hørt mange gange, selvom mange hævder, at de ikke rigtig bestilte noget på Nakskov Skibsværft, så synes jeg, at tallene de modbeviser det. I dag er der liv på de gamle værftarealer på havnen i Nakskov. Det her foto, det er et helt aktuelt foto. Der er en række meget store virksomheder, der holder til på værftets gamle arealer. Måske kan I genkende nogle af bygningerne, og I kan måske genkende den store kran. Det er vindmøllefabrikken MH1 Vestas, blandt andet Ismetal, som ligger her forrest. Det er Skagen Sandblæseri og Skibsservice, og så er det også skibsmælerfirmaet Grinak. Der er meget stor aktivitet på havnen, når man kommer og bare tager en tur langs havnen, så vil man se de her skibe, blandt andet store vindmølleskib, ligge i havnen. I dag er antallet af beskæftigede på hele Nakskov Havn i de forskellige virksomheder på ca. 2.000 mand. Så det vil sige, at i dag arbejder der stort set lige så mange over på havneområdet, på værftområdet, som der gjorde, da Nakskov Skibsværft var på sit højeste. Og det er måske ikke alle, der tænker på det i dag. Med de ord, så vil jeg lige slutte den her meget korte gennemgang af Nakskov Skibsværfts historie, og så vil jeg give ordet til den første taler efter mig, nemlig Ejner Hansen, der vil fortælle om hans tid på Nakskov Skibsværft. Three Danish wrestlers had an amazing year.
So I want to see following wrestlers on the mat: Jonas Møller, Frederik Berghus og Heidi Sultana. Frederik Berghus. Mine damer og herrer, for at præsentere den her ringe med Jonas Møller, EM Bronze Ungdom i år. Hjertelig tillykke, Jonas. Frederik Berghus, nummer 5 til verdensmesterskaberne. Men bonusen, Orly, 5. pladsen. OL kvalificeret til Tokyo. Rejbæk Pisotana i midten. Mine damer og herrer, i april måned, der blev Rejbæk Pisotana Europamester for Danmark. Det er kæmpestort. Tusind tak alle tre. Held og lykke. Kammerater, held og lykke til dig. Tak kommer vi tilbage til. Du er i finalen til Thor Marstens gennemrejse. Så vi glæder os til at se jer alle sammen. Tak for det. Are you ready? Are you ready?
Ladies and gentlemen, this is not the United States. This is not Boston. I am definitely not out of Boston. Anyway, let's get ready.
Andersen kører nu med 4-3. Der er 1 minut og 52 sekunder tilbage. Come on! And this opponent in the blue shirt from Peru.
Jeg vil anføre det til Tyskland. Germany is in the lead. Danish minister is in the lead for now. Jamen, den er vores periode færdig, og Danish Minister har gjort med 4-0. Ivan Lizatovic from Croatia is 31 years old. He is number 8 at the World Championships in 2019, and he is number 5 at the European Championships in 2019.
25.000 folk tilbage, så er det fint. Dennis Menneske fra Tyskland og fra Bayern, mine damer og herrer. Og I må gerne klappe af dem, vi har kæmpet hårdt, mine damer og herrer. 10 sekunder tilbage. Ladies and gentlemen, we have a winner in 63 kilograms. The winner, Thomas, 2020. Og således slutter vi denne uges første udsendelse, som du kan nå at gense de kommende dage, både på lokalkanalen eller på vores YouTube-kanal. Du kan også finde meget mere om os på vores Facebook-side eller på vores hjemmeside tv-m.dk. Vi er tilbage onsdag aften kl. 22 med meget mere lokal nyt fra Lolland Falster. Tak for nu og på gensyn.